Det er et meget praktisk fag. Det er ikke kun på universitetet, at vi sidder og læser dybe teoretiske tekster. Vi kommer virkelig ud og får mærket det hele og får jorden og neglene, og det kan jeg rigtig godt lide, for jeg synes ellers ikke, at jeg sådan er universitetsegnet med de tunge teorier. Der er helt klart mulighed for på kandidaten at gå i dybden med ens egne interesser og de ting, som man gerne vil udforske mere og sådan noget. Og også gøre det, måske tilrettelægge studiet, så det passer til den baggrund, man har. Hvis medievidenskab var et medie, så tror jeg, det ville være sådan en tablet, som ligesom kunne folde sig ud, og så blev det til et mindre medie, og så alle de her små medier, de var konvergeret til den her tablet. Jeg har regnet med lidt med, at alle folk, de kom fra bachelor her sådan noget i medievidenskab, men folk har alle mulige forskellige baggrunde, så det er også nogle forskellige typer, der går her. Det er meget fedt. Alle har så forskellige baggrunde, så man bliver hele tiden inspireret af hinanden. Det er et rigtig inspirerende miljø at være i, fordi vi har nogen der har en baggrund i grafisk design, og nogen, der har en baggrund inden for musik. Den hårde sådan hedder medievidenskab. Ved ikke helt, hvad man kan bruge det til. Håber at blive klogere på et eller andet tidspunkt. Jeg ved ikke lige, om jeg er nået der til endnu, men måske.